Impara il danese per principianti, il miglior metodo per imparare velocemente parole, frasi e grammatica di danese. Vorresti ricevere un audiolibro o un ebook gratuito? Clicca sul link qui sotto o sul pulsante I all'inizio del video per avere maggiori informazioni. Scrivi nei commenti come possiamo migliorare i video o quale lingua vorresti che usassimo nel prossimo. Ricordati di mettere mi piace e iscriverti per ricevere altri video come questo. Puoi confermare la data? Kan du bekræfte daton? Kan du bekræfte datoen? Kan du bekræfte datoen? Kan du bekræfte daton? C'è stato un cambiamento di opinione. Der var et holdningsskifte. Der var et holdningsskifte. Der var et holdningsskifte. Der var et holdningsskifte. Non mi i Jeg bryder mig ikke om værtshuse. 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 Non voglio disturbarti. Jeg vil ikke forstyrre dig. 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 Lavoro nelle vendite. Jeg arbejder i salgsafdelingen. Jeg arbejder i salgsafdelingen. Jeg arbejder i salgsafdelingen. Jeg arbejder i salgsafdelingen. Come ti chiami? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Hvad hedder du? Sono venuto con la mia famiglia. Jeg kom her med min familie. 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 Tutto il giorno. Hele dagen. Hele Dagen. Hele dagen. Hele dagen. Der bliver sendt en god film senere. Der bliver sendt en god film senere. Der bliver sendt. En god film en god film senere. Der bliver sendt en god film senere. È stato stressante. Det var stressende. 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 Ci sono molte persone qui. Der er mange mennesker her. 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 conto. Jeg vil overveje det. Jeg vil overveje det. Jeg vil overveje det. Jeg vil overveje det. Abbiamo un sacco di tempo. Vi har masser af tid. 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 Così è pratico. Det er praktisk. Det er praktisk. Det er praktisk. Det er praktisk. Dei cavi di avviamento. Har du et startkabel? Har du et startkabel? Har du et startkabel? Har du et startkabel? Dove sei andato a scuola? Hvor gik du i skole? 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 Quanto zucchero vuoi? Hvor meget sukker bruger du? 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 Vieni qui. Come here. Come here. Come here. Come here. Scusa per il ritardo. Beklager forsinkelsen. be kla for sen beklager forsinkelsen. Beklager forsinkelsen. Ho due sorelle. Jeg har to søstre. Jeg har to søstre. Jeg har to søstre. Jeg har to søstre in un'ora. Om en time. Om en time. Om en time. Om en time. Giochi basket. Spiller du basket? Spiller du basket? Spiller du, basket? Spiller du Basket. Spiller du basket? Pagherò i biljetti. Jeg betaler for billetterne. Jeg betaler for billetterne. Jeg betaler for billetterne. Jeg betaler for billetterne. Studi inglese. Studerer du engelsk? Studerer du engelsk? Studerer du engelsk? Studerer du engelsk? Tieni il resto. Behold byttepengene. Behold bytte pengene. Behold bytte pengene. Behold byttepengene. Non hanno nulla in comune. De har intet til fælles. De har intet til fælles de har intet til fælles. De har intet til fælles. Cosa hai detto? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Hvad sagde du? Hvad du? del vino? Kunne du tænke dig noget vin? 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 Sei arrivato. Er du ankommet? Er du ankommet? Er du ankommet? Er du ankommet? Attenti al cane. Pas på hunden. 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 Ha una bella macchina. Han har en fin bil. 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 Accendi il forno. Tænd ovnen. Tænd ovnen. Tænd ovnen. Tænd ovnen. Cosa hai studiato? Hvad studerede du? Hvad, studere du? Hvad studerede du? Hvad studerede du? Hvad studerede du? Ha fatto slet ikke. Slet ikke. Slet ikke. Ai qualche Har du nogle snacks? Har du nogle snacks? Har du nogle snacks? Har du nogle snacks? Ecco il mio codice di prenotazione. Here is my booking number. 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 Questo non funziona. Det her virker ikke. Det her virker ikke. Det her virker ikke. Det her virker ikke. Ha bisogno di vestiti nuovi. Han har brug for nyt tøj. Han har brug for nyt tøj han har brug for nyt tøj han har brug for nyt tøj canto in un coro jeg synger i et kor jeg synger i et kor jeg synger i et kor. Jeg synger i et kor. La cucina è ancora aperta. Serverer du stadig mad? Serverer du stadig mad? Serverer du stadig mad? Serverer du stadig mad? Già Jeg har allerede spist. Jeg har allerede spist. Jeg har allerede spist. Jeg har allerede spist. Og jetlag. Jeg har jetlag. Jai ha jet lag. Jeg har jet lag. Jeg har jet Che cosa vuoi fare? Hvad har du lyst til at lave? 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 Deve essere un errore. Det, må være en fejltagelse. Det må være en fejltagelse. Det må være en Fejltagelse. Det må være en fejltagelse. Lui la Tradita. Han var hende utro. Han var hende utro. Han var hende utro. Han var hende utro. Han var la vita. Sådan er livet. Sådan er livet. Sådan er livet. Sådan er livet. Fa molto freddo oggi. Det, det er meget koldt i dag. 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 Kalma. Rolig nu. Rolig nu. Rolig nu. Rolig nu. Rolig nu. Sto scherzando. Jai leva basso. Jai leva baro. Jai leva baro. Jai leva basso. Sono di buon umore. Jai in god humor. Jai er. i godt humør. Jeg er i godt humør. Jeg er i godt humør. Suoni qualche strumento? Spiller du et instrument? Spiller du et instrument? Spiller du et instrument Spiller du et instrument? Buonanotte. Godnat. God nat. God nat. Non dire sciocchezze. Lad være med at ævle. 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 Lavoro in proprio. Jeg arbejder som selvstændig. Jeg arbejder som selvstændig. Jeg arbejder som Selvstændig. Jeg arbejder som selvstændig. Ho un problema. Jeg har et problem. Jeg har et problem. Jeg har et problem. Jeg har et problem. Cosa hai fatto ieri? Hvad lavede du i går? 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 Sono una casalinga. Jeg er hjemmegående. Jeg er hjemme gående. Jeg er hjemme gående. Jeg er hjemme Sta iniziando a piovere. Det begynder at regne. Det begynder at regne. Det begynder at regne det begynder at regne og 32 du er jeg er to og 30. jeg er to og 30. jeg er to og 30. jeg er to og fa for et år siden? For et år siden. For et år siden. For et år siden. formando per diventare Jeg er ved at uddanne mig til ingeniør. Jeg er ved at ude uddanne mig til ingeniør. Jeg er ved at uddanne mig til ingeniør. Jeg er ved at uddanne mig til ingeniør. Sono un membro di una palestra. Jeg er medlem af et motionscenter. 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 Questa mattina. I morges. I morges. I morges i morges. Ho speso tutto. Jeg har brugt det hele. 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 Dovrei andarmene. Jeg bør gå. Jeg bør gå. Jeg bør gå. Jeg bør gå. Sono un tirocinante. Jeg er praktikant. Jeg er praktikant. Jeg er praktik Kent Jeg er praktikant. Qual è il nome della strada? Hvilken gade er det? Hvilken gade er det? Hvilken gade, er det? Hvilken gade, er det? Hvilken gade er det? Hvilken gade er det? Per quanti giorni? I hvor mange dage? I hvor mange dage? I hvor mange dage? I hvor mange dage? La mia macchina non si avvia. Min bil vil ikke starte. Min bil vil ikke kø starter Min bil vil ikke starte Min bil vil ikke starte A presto Vi ses snart Vi ses snart Vi ses snart Vi ses snart, Vi ses snart. Dove sei diretto? Hvor flyver du hen? Hvor flyver du hen? Hvor flyver du hen? Hvor flyver du hen? Mi piace meditare. Jeg kan godt lide at meditere. Jeg kan godt lide at meditere. Meditere. Jeg kan godt lide at meditere Jeg kan godt lide at meditere È stata una mia invenzione Det var min opfindelse Det var min opfindelse det var min opfindelse. Det var min opfindelse. Er du sød at gentage Er du sød at gentage det? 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 Hvor mange mennesker? Hvor mange mennesker? Hvor mange mennesker? Hvor mange mennesker? Amo il cinema. Jeg elsker at gå i biografen. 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 Stai bene. Er du okay? Er du okay? Er du okay? Er du okay? Non è durato molto. Det varede ikke længe. Det varede ikke længe. Det varede ikke længe. Det varede ikke længe. Non ti preoccupare. Det skal du ikke bekymre dig om. Det skal. Du ikke bekymrer dig om. Det skal du ikke bekymre dig om. Det skal du ikke bekymre dig om. NON FUMO. Jeg ryger ikke. Jeg ryger ikke. Jeg ryger ikke. Jeg ryger ikke. Sono socio di uno studio legale. Jeg er partner i et advokatfirma. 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 Piacere di conoscerti. Godt at møde dig. Godt at møde dig. Godt at møde dig. Godt at møde dig. Non ho abbastanza soldi. Jeg har ikke nok penge. Jeg har ikke nok penge jeg har ikke nok penge jeg har ikke nok penge forse måske må måske måske ora capisco nu forstår jeg nu forstår jeg. Nu forstår jeg. Nu forstår jeg. Cosa fai stasera? Hvad skal du lave i aften? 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 Il libro è sopra il tavolo. Bogen er på bordet. Bogen er på bordet. Bogen er på bordet. Bogen er på bordet. Er på bordet. Cosa preferisci? Hvad foretrækker du? Hvad trækker du? Hvad foretrækker du? Hvad foretræker du? Da dove vieni. Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Jeg skal af her. Jeg skal af her. Jeg skal af her. Jeg skal af her. Skal af her. Start bilen start bilen start bilen start bilen start at det. det er op til dig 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 Posso acquistare un biglietto sul bus? Can jai köbe in billet i bussen? Can jai köbe in bilet? I can i köbe billet i, I, i bussen? Ben fatto. Godt gået. Godt gået. Godt gået. Godt gået. Mi sono scottato. Jeg, jeg har brændt mig. Jeg har brændt mig. Jeg har brændt mig. Jeg har brændt mig. Anno esagerato. De gik over gevind. De gik over gevind. De gik over gevind. De gik over gevin. Domani dovrebbe piovere. Det skulle blive regn i morgen. De skulle blive regn i morgen. Det skulle blive regn i morgen. Det skulle blive regn i morgen. Demo il peggio. Jeg frygter det værste. Jeg frygter det værste jeg frygter det værste jeg frygter det værste che scuola hai frequentato hvilken skole gik du på hvilken skole gik du på hvilken skole gik du på? Hvilken skole gik du på? Questo mi rende triste. Det, det gør mig ked af det. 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 Amo il teatro. Jeg elsker at gå i teatret. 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 Quanti figli Hvor mange børn har du? Hvor mange børn har du. Hvor mange børn har du? Hvor mange børn har du? Mi piace fare Jeg kan godt lide at jogge. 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 Hvad skal jeg tage på? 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 Dobbiamo riordinare. Vi bliver nødt til at rydde op. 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 Chi guida Hvem kører i aften? Hvem kører i aften? Hvem kører i aften? Hvem kører i aften? Non è serio. Det er ikke slemt. Det er ikke slemt. Det er ikke slemt. Det er ikke slemt. Abbiamo due Vi har to drenge. Vi har to drenge. Vi har to drenge. Vi har to drenge. Quella cosa puzza. Det lugter dårligt. Det lugter dårligt. Det lugter dårligt. Det lugter dårligt. Troppo stress. For mig stress. For meget stress. For mig et stress. For mig et stress. For mig et stress. For mig et stress. Dov'è? Hvor er? Hvor er? Hvor er? Hvor er? I miei sentimenti sono profondi. Jeg har stærke følelser. Jeg har stærke følelser. Jeg har stærke følelser. Jeg har stærke følelser. Sono sconvolto. Jeg er oprevet. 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 Non voglio che. Jeg vil, Jeg vil ikke have det. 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 Abbiamo avuto un incidente. Vi har haft en ulykke. Vi har haft en ulykke vi har haft en ulykke vi har haft en ulykke come la hvordan gik mødet hvordan gik mødet hvordan gik mødet Hvordan gik mødet? Ho perso il portafoglio. Jeg har mistet min pung. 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 Vieni qui spesso. Kommer du, Kommer du ofte her? Kommer du ofte her. Kommer du ofte her. Kommer du ofte her. Hvad hedder han? Hvad hedder han? Hvad hedder han? Hvad hedder han? Perché stai i Hvorfor græder du? Hvorfor græder du? Hvorfor græder du? Hvorfor græder du? Qui da nove anni. Jeg har arbejdet her i ni år. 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 A cosa stai pensando? Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? Hvad tænker du på? Che cosa prendi? Hvad kunne du godt tænke dig? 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 È molto attraente. Han er meget attraktiv. Han er meget attraktiv. Han er meget attraktiv. Han er meget attraktiv. Er meget attraktiv. Ho dimenticato l'ombrello. Jeg glemte min paraply. Jeg glemte min paraply. Jeg glemte min paraply. Jeg glemte min paraply. Ci vediamo lì. Vi ses der henne. Vi ses der Vi ses der henne. Vi si henne. Faccio il contabile. Jai er revisor. Jai errevisó. Jai erre viso. Jai er reviso. Er er Lui è molto maturo. Han er meget moden. Han er meget moden. Han er meget moden. Han er meget moden. Hvem er den ansvarlige? Hvem er den ansvarlige? Hvem er den ansvarlige? Hvem er den ansvarlige? Buon compleanno. Tillykke lykke med fødselsdagen. Til lykke med fødselsdagen. Til lykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Fa molto freddo. Det er hundekoldt. Det er hundekoldt. Det er hundekoldt. Det er hundekoldt. Sono ebreo. Jeg er jøde. Jeg er jøde. Jeg er jøde. Jeg er jøde. Lei mi piace. Jeg kan godt lide hende. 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 Quando vorresti viaggiare? Vannor vil du gerne reise? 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 È stato insolito. Det var Det var unormalt. Det var unormalt. Det var unormalt. Sei molto. Har du været her længe? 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 Come va il Hvordan går det med arbejdet? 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 Hvad hedder hun? Hvad hedder hun? Hvad hedder hun? Hvad hedder hun? Posso accompagnarti a casa a piedi? Skal jeg følge dig hjem? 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 Sono interessato alla cultura. Jeg er interesseret i kultur. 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 Sei arrabbiato? Er du vred. Er du vred. Er du vred. Er du vred. Ej en grande sorriso. Du har et fantastisk smil. Du har et. Fantastisk smil. Du har et fantastisk smil. Du har et fantastisk smil. Non dirlo neanche. Det var så lidt. Det var så lidt. Det var så lidt. Det var så lidt. Come al solito. Det er samme som sædvanlig. Det samme som sædvanligt. Det samme som sædvanlig. Det samme som sædvanligt. Di credo. Jeg, jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Jeg tror på dig. Per quanto tempo ti fermerai? Hvor længe skal du være her? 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 Sei sposato? E' er du gift. Er du gift. Er du gift. E' er du gift? Mi piace il tuo senso dell'umorismo. Io ken Gottliel'din humor. Jaj ken Gottliel'din humor. Jeg kan godt lide din humor. Jeg kan godt lide din humor. Domani. I morgen. I morgen. I morgen. I morgen. I morgen. Sono in sovrappeso. Jeg er overvægtig. Jeg er overvægtig. Jeg er overvægtig. Jeg er overvægtig. Siamo tutti vincitori. Vi er alle vinder. Vi er alle vinder. Vi er alle vinder. Vi vi er alle vinder. Quanti anni ha lei? Hvor gammel er hun? Hvor gammel er hun? Hvor gammel er hun? Hvor gammel er hun? L'hai già incontrata? Har du mødt hende? Har du mødt hende? Har du mødt hende? Har du mødt hende? Vivo per conto mio. Jeg bor alene. Jeg bor alene. Jeg bor alene. Jeg bor alene. Non ho ancora pranzato. Jeg har ikke spist frokost endnu. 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 Min datter er her. Min datter er her. Min datter er her. Min datter er her. Vuoi dello zucchero? Bruger du sukker? Bruger du sukker? Bruger du sukker? Bruger du sukker? Vuoi venire kun me? Har du lyst til at tage med mig? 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 Lo tutti. Alle ved det. Alle ved det. Alle ved det. Alle ved det. Ho bisogno di un dottore. Jeg har brug for en læge. Jeg har bru. for Jeg har brug for en læge. Jeg har brug for en læge. Abbiamo molto in comune. Vi har meget til fælles. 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 Forse. Måske. Må Må ske. Måske. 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 Nascondilo. Gem det. Gem det. Gem det. Gem det. Lei è molto energica. Hun er meget energisk. Hun er meget energisk. Hun er meget energisk. Hun er meget energisk. Quando arriva il prossimo autobus? Hvornår skulle den næste bus komme? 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 L'ho visto. Jeg har allerede set det. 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 Jeg allerede set det. un massaggio. Jeg har brug for en massage. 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 Non mi sento bene. Jeg har det ikke godt. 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 È stato un attacco personale. Det var et personligt angreb. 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 Non bisogno di seccature. Jeg har ikke brug for alt det bøvl. Jeg har ikke brug for alt det bøvl. Jeg har ikke brug for alt det bøl. Jeg har ikke brug for alt det bøvl. Jeg har ikke brug for alt det bøvl. Hai degli animali? Har du nogle kæledyr? Har du nogle kæledyr? Har du nogle kæledyr? Har du nogle kæledyr? Grazie per l'aiuto. Tak for din hjælp. Tak for din hjælp tak for din hjælp tak for din hjælp sono molto impegnato jeg, jeg har meget travlt jeg har meget travlt jeg har meget travlt jeg har meget travlt, jeg har meget travlt. Jeg vil tænke over det. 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 Chiama un'ambulanza. Ring efter en ambulance. Ring efter en ambulance ambulance. Ring efter en ambulance. Ring efter en ambulance. Birke Hvorfor kommer du ikke? Hvorfor kommer du ikke? Hvorfor kommer du ikke? Hvorfor kommer du ikke? Chiamami. Ring til mig. Ring til mig. Ring til mig. Ring til mig. In 10 minuti. Om 10 minutter. Om 10 minutter. Om 10 minutter om 10 minutter. Che cosa mi consigli? Hvad kan du anbefale? Hvad kan du anbefale? Hvad kan du anbefale? Hvad kan du anbefale? Sono depresso. Jeg er deprimeret. Jeg er det de Jeg er det de Jeg er deprimeret. Prenderå anche quello. Jeg tager også den der. Jeg tager også den der jeg tager også den der. Jeg tager også den der. Ci vogliono due ore di auto. Det, det tager to timer i bil. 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 Kereshi. Tag dig sammen. Tag dig sammen. Tag dig sammen. Tag dig sammen. Di mattina. Om morgenen. Om morgenen. Om morgenen. Om morgenen È abbastanza. Er, er det nok er det nok er det nok er det nok l'ho lasciato sul tavolo jeg efterlod den på bordet jeg efterlod den på bordet. Jeg efterlod den på bordet. Jeg efterlod den på bordet. La prossima settimana. I næste uge. I næste uge. I næste uge. I næste uge. Si tratta di un lungo weekend. Det är er en lang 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 weekend. Lui è un americano. Han är er amerikaner. Han er amerikaner. Han er amerikaner. Han er amerikaner. Mi piace molto cucinare. Jeg kan ret godt lide at lave mad. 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 Mi Det er jeg ked af at høre. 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 Comportati bene. Opfør dig ordentligt. op Opfør dig ordentligt. Opfør dig ordentligt. Er spuntato il sole. Solen er kommet frem. Solen er kommet frem. Solen er kommet frem. Solen er kommet frem. La sua stanza è molto piccola. Hans værelse er meget lille. Hans værelse er meget lille. Hans værelse Er meid lile Hans Værelse er meid lile Lavoro moltissimo Jai arbeiter mait. Jai arbeiter meid Jai arbeiter meid Jai arbeiter meid Manca di creatività Det mangler kreativitet. Det mangler kreativitet. Det mangler kreativitet. Det mangler kreativitet. Faj come se fossi a casa tua. Lad som om du er hjemme. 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 Jeg tager dig hen i morgen. Jeg tager derhen i morgen. Jeg tager derhen i morgen. Jeg tager dig hen i morgen. Come vanno affari? Hvordan går det med forretningen? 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 Ho bisogno di concentrarmi. Jeg bliver nødt til at koncentrere mig. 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 Nun min interessa. Jeg er ligeglad. Jeg er lige glad. Jeg er lige glad. Jeg er lige glad. Sono andato al supermercato. Jeg gik i supermarkedet. Jeg gik i supermarkedet. Jeg gik i supermarkedet. Jeg gik i supermarkedet. Questa è una zona sicura? Er det her et trygt område? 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 Cuciniamo insieme. Lad os lave mad sammen. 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 Quando andremo? Hvornår skal vi tage afsted? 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 Prego. Det, det var så lidt. Det var så lidt. Det var så lidt. Det var så lidt. Non ne voglia. Jeg, jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke. Lei verrà con me domani. Hun kommer med mig i morgen. Hun kommer med mig i morgen. Hun kommer med mig i morgen. Hun kommer med mig i morgen tornerà tra 20 minuti. Han kommer tilbage om 20 minutter. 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 Og in Canada per sei mesi. Jeg boede i Canada i seks måneder. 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 Lei è troppo magra. Hun er for tynd. Hun er for tynd. Hun er for tynd. Hun er for tynd. Dipende dal tempo. Det kommer an på vejret. Det kommer an på vejret. Det kommer an på været. Det kommer an på været. Hai superato l'esame di guida? Har du bestået din køreprøve? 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 Quanto sei alta? Wo er du? Wo er du? Wo er, er du? Si tratta di un reality show. Det er et reality show. Det er show. reality show. Det er et reality show. Det er et reality show. Il film è stato deprimente. Filmen var deprimerende. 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 Mi aspetto. Jeg forventer. Jeg forventer. Jeg forventer. Jeg forventer. La porta è chiusa a chiave. Døren er låst. Døren er låst. Døren er låst. Døren er låst. Har du lyst til at se tv. Har du lyst til at se tv. Har du lyst til at se tv. Har du lyst til at se tv? Dov'è il ristorante più vicino? Wo er den närmeste restaurant? Wo er den närmeste restaurant? Wo er den närmeste restaurant? Er restaurant? È giusto. restaurant? è giusto. Det er fair. Det er fair. Det er fair. Faccio volontariato. Jeg, jeg arbejder frivilligt. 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 Ti porterò alla fermata dell'autobus. Jeg følger dig til busstoppestedet. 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 L'auto è stata riparata. Bilen er blevet lavet. Bilen er blevet lavet. Bilen er blevet lavet. Bilen er blevet lavet. È uno status symbol. Det er et status symbol. Det er et statussymbol. Det er et statussymbol. Det er et statussymbol. Puoi tradurmi questo? Vil du oversætte det her for mig? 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 Siamo a corto di fortuna. Vi er ved at løbe tør for held. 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 Sono troppo stanco. Jeg er for træt. Jeg er for træt. Jeg er for træt. Jeg er for træt. Per quanto possibile. Så meget som muligt. Så meget som muligt. Så meget som muligt. Så meget som muligt. Sono protestante. Jeg er protestant. Jeg er protestant. Jeg er protestant. Jeg er protestant. Jeg er protestant prendo la stessa cosa. Jeg vil gerne bede om det samme. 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 Da qui, fra her til der. Fra her til der. Fra her til der. Fra her til der. Sto studiando storia. Jeg, jeg studerer historie. Jeg studerer historie. Jeg studerer Historie. Jeg studerer historie. Vivo con la mia compagna. Jeg bor sammen med min kæreste. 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 Che giorno della settimana è? Hvilken ugedag er det? Hvilken ugedag er det? Hvilken ugedag er det? Hvilken ugedag er det? Lavoro nell'editoria. Jeg arbejder i forlagsbranchen. Jeg arbejder i forlagsbranchen. Jeg arbejder i forlagsbranchen. Jeg arbejder i Mi porti a casa. Vil du følge mig hjem? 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 Lavori oggi? du i dag? Arbejder du i dag? Arbejder du i dag? Arbejder du i dag? Che tipo di musica ti piace? Hvilken slags musik kan du lide? Vilken slags musik kan du lide? Vilken slags musik kan du lide? Hvilken slags musik kan du lide? Non è facile. Det er ikke nemt. Det er ikke nemt. Det er ikke nemt. Det er ikke nemt. L'anno seguente. Det, er det følgende år. Det følgende år. Det følgende år. Det følgende år det følgende år. Sono vedovo. er enke. Jeg er enke. Jeg er enke. Jeg er enke. Sono un uomo di buon gusto. Jeg har en god smag. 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 Mi piace molto. Jeg, jeg kan rigtig godt lide dig. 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 La notte scorsa. I går aftes. I går aftes. I går aftes. I går aftes. Spero di no. Det håber jeg ikke. Det håber jeg ikke. Det håber jeg ikke. Det håber jeg ikke. L'atmosfera era elettrizzante. Stemningen var medrivende. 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 Qual è la Hvad er gebyret? Hvad er gebyret? Hvad er gebyret? Hvad er gebyret? bisogno del Jeg har brug for din støtte. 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 Tanto tempo fa. For lang tid siden. For lang tid siden. For lang Tid siden for lang tid siden pomeriggio. i går eftermiddags i går eftermiddags i går eftermiddags i går eftermiddags. I går eftermiddags. Questo è mio figlio. Det è er min søn. Det er min søn. Det er min søn. Det er min søn. Cosa fanno i tuoi genitori? Vad laver dine forældre? Vad laver dine forældre? Hvad laver dine forældre? Hvad laver dine forældre? Sono disperato. Jeg er desperat. Jeg er desperat. Jeg er desperat. Jeg er desperat. A che ora chiude la cucina? Hvad tid lukker køkkenet? Hvad tid lukker køkkenet? Hvad tid lukker køkkenet? Hvad tid lukker køkkenet? Quando posso rivederti? Hvornår kan jeg se dig igen? Hvornår kan jeg se dig igen? Jeg se dig igen. Hvornår kan jeg se dig igen? Hvornår kan jeg se dig igen? L'anno prossimo. N næste år. Næste år. Næste år. Næste år. Næste år. Questo è tutto. Det er det. Det er det. Det er det. Det er det. I piace molto. Han kan rigtig godt lide det. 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 Ho già pagato. Jeg har allerede betalt. Jeg har allerede betalt. Jeg har allerede betalt. Jeg har allerede betalt. Mi piace il cibo piccante. Jeg kan godt lide krydret mad. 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 Circa un anno omkring et år omkring et år omkring et år omkring et år Dove ci incontriamo Hvor skal vi mødes Hvor skal vi mødes Hvor skal vi mødes. Hvor skal vi mødes? Er stato pericoloso. Det var farligt. Det var farligt. Det var farligt. Det var farligt. Sono al negozio. Jeg er i butikken. Jeg er i butikken. Jeg er i butikken. Jeg er i butikken. Qual è il tuo indirizzo? Hvad er din adresse? Hvad er din adresse? Hvad er din adresse? Hvad er din adresse? Buon pomeriggio. God eftermiddag. God eftermiddag. God eftermiddag. God eftermiddag. Calmati. S slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Portami la mia camicia, per favore. Vær sød at give mig min skjorte. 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 L'annuncio non era corretto. Annoncen var uærlig. Annoncen var uærlig. Annoncen var uærlig. Annoncen var uærlig. Ci vediamo domani. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen. Sai nuotare? Kan du svømme? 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 Buttalo via. Smid det væk. Smid det væk. Smid det væk. Smid det væk. Non capisco. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Sembra che piova. Det ligner regn. Det ligner regn. Det ligner regn. Det ligner regn. Siamo quasi arrivati. Er vi der snart? er vi der snart? Er vi der snart? Er vi der snart? Anke er med. Også mig. Og så mig. Og så mig. Og så mig. Også mig. Ho fatto un errore. Jeg begik en fejl. Jeg begik en fejl. Jeg begik en fejl. Jeg begik en fejl. Ho mangiato troppo. Jeg, jeg spiste for meget. Jeg spiste for meget. Jeg spiste for meget. Jeg spiste for meget. atletico. Han er meget atletisk. Han er meget atletisk. Han er meget atletisk. Han er meget atletisk. Sbrigati. S skøn dig. Skøn dig. Skøn dig. Skøn dig. Che sorpresa. Sikke en overraskelse. Sikke en overraskelse. Sikke en overraskelse. Sikke en overraskelse. Abbiamo bisogno dei biljeti. Vi har brug for billetter. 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 Vai sul ponte. Gå over broen. Gå over broen. Gå over broen. Gå over broen. Questo è il mio amico. Dette er min ven. Dette er min ven. Dette er min ven. Dette er min ven. Jeg ønsker dig en god tur. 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 Sarà sulla tua destra. Det kommer til at være på din højre side. Det kommer til at være på din højre side. Det kommer til at være på din højre side. Det kommer til at være på din højre side. Dette hus er meget stort. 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 È da molto tempo che non ci si vede. Lang tid siden. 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 tempo di andare er på tide at gå. Det er på tide at gå. Det er på tide at gå. Det er på tide at gå. visitando i parenti. Jeg besøger slægtninge. Jeg besøger slægtninge. Ninge. Jeg besøger slægt Jeg besøger slægt Ninge. Det er ubelejligt. Det er ubelejligt. Det er ubelejligt. Det er ubelejligt. Det är er È tutto pronto. Elt erklat. Elt er klat. Alt er klart. Alt erklart. Er er Mi piacerebbe noleggiare una macchina. Jeg vil gerne lai en bil. Jaj. vil gerne leje en bil. Jeg vil gerne leje en bil. Jeg vil gerne leje en bil. Kikose. Hvad er det? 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 Lei è un imbrogliona. Hun er en bedrager. Hun er en bedrager. Hun er en bedrager. Hun er en bedrager. A, che ora sei a Hvad tid gik du i seng? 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 È stato un pareggio. Det blev uafgjort. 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 Det er ganske lang vej til fods. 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 Mi piace la cucina italiana. Jeg, jeg kan godt lide det italienske køkken. Jeg kan godt lide det italienske køkken. Jeg kan godt lide det italienske køkken. Jeg kan godt lide det italienske køkken sarei venuto. Jeg ville være kommet. Jeg ville være kommet. Jeg ville være kommet. Jeg ville være kommet. Ho bisogno del tuo consenso. Jeg har brug for din tilladelse. Jeg jeg har brug for din tilladelse. Jeg har brug for din tilladelse. Jeg har brug for din tilladelse. Er der Det var fremragende. Det var fremragende. Det var fremragende. Det var fremragende. Come lo sai. Hvordan ved du det? Hvordan ved du det? Hvordan ved du det? Hvordan ved du det? Quale indirizzo stai cercando? Welken adresse söger du? Welken adresse söger du? Welken adresse söger du? du? È stato un malinteso. Der Det var en misforståelse. Det var en misforståelse. Det var en misforståelse. affascinante. Det er fascinerende. Det er fascinerende. Det er Fascinerende. Det er fascinerende. Ho bisogno di arrivare là entro domani. Jeg skal være der senest i morgen. Jeg skal være der senest i morgen. Jeg skal være der senest i i morgen jeg skal være der senest i morgen non ha l'aspetto di un infermiere han ligner ikke en sygeplejerske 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 Alle. det er der det er der det er der det er der Cosa sta succedendo hvad der sker der hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Questa è mia madre. er min mor. Dette er min mor. Dette er min mor. Dette er min mor. Dette er min mor. La Lassedia komoda Stolen er komfortabel Stolen er komfortabel Stolen er komfortabel Stolen er komfortabel Dormi bene Sov godt Sov godt Sov godt. Så godt. Di cosa parla? Hvad betyder det her? Hvad betyder det her? Hvad betyder det her? Hvad betyder det her? Quanto tempo ti fermerai? Hvor længe bliver du? Hvor længe bliver du? Hvor længe bliver du? Hvor længe bliver du? Dove ho lasciato le chiavi? Hvor lagde jeg mine nøgler? Hvor lagde jeg mine nøgler? Hvor lagde jeg mine Nøjler! hvor lagde jeg mine nøgler? Ti trovo benissimo. Du ser godt ud. Du ser godt ud. Du ser godt ud. Du ser godt ud. Sei bello. Du er smuk. Du er smuk. Du er smuk. Du er smuk. Sono bisessuale. Jeg er biseksuel. Jeg er biseksuel. Jeg er biseksuel. Jeg er biseksuel. Posso provarlo? Må jeg prøve den på? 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 Resto a casa questa sera. Bliver hjemme i aften. Jeg bliver hjemme i aften. Jeg bliver hjemme i aften. Jeg bliver hjemme i aften. Er en regalo. Det er en gave. Det er en gave. Det er en gave. Det er en gave. Lo prometto. Jeg lover det. Jeg lover det. Jeg lover det. Jeg lover det. Le strade sono scivolose. Vejene er glatte. Vejene er glatte. Vejene er glatte. Vejene er glatte. Devo studiare. Jeg bliver nødt til at studere. Jeg bliver nødt til at studere. Jeg bliver nødt til at studerer Jeg bliver nødt til at studere Il mare è molto agitato Havet er meget oprørt Havet er meget oprørt Havet er meget oprørt Sono stato licenziato. Jeg er blevet overflødig Jeg er blevet overflødig gjort. Jeg er blevet overflødig gjort. Jeg er blevet overflødig gjort. Tuo figlio è qui er din søn her? Er din søn her? Er din søn her? Er din søn her? Jockey er Spiller du skak? Spiller du skak? Spiller du skak. Spiller du skak? Sei religioso? Er, er du religiøs? Er du religiøs? Er du religiøs? Er du religiøs? Non farlo. Lad være med at gøre det. Lad være med at gøre det lad være med at gøre det lad være med at gøre det. Il piatto è caldo. Talerknen er varm. Talerknen er varm. Talerknen er varm. Tallerkenen er varm. La settimana precedente. Den, den foregående uge. Den foregående uge. Den foregående uge. Den foregående uge. A che ora arriverai? Tid ankommer du? Hvad tid ankommer du? Hvad tid ankommer du? Hvad tid ankommer du? Ho bisogno di un Jeg har brug for et håndklæde. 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 La folla applaudi. Mængden jublede. Mængden jublede. Mængden jublede. Mængden jublede. Mængden jublede. Sei molto bello. Du er meget flot. Du er meget flot. Du er meget flot. Du er meget flot. opinione ben definita. Han har en stærk mening. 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 Ha? Hvordan smager det? Hvordan smager det? Hvordan smager det? Hvordan smager det? Fai sport? Dyrker du sport? Dyrker du sport? Dyrker du sport? Dyrker du sport? sposarmi? Vil du gifte dig med mig? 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 È e carina. Hun er køn. Hun er køn. Hun er køn. Hun er køn. Mi arrendo. Jeg giver op. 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 Non l'ho toccato. Jeg rørte det ikke. Jeg rørte det ikke. Jeg rørte det ikke. Jeg rørte det ikke. Quanto dura il volo? Hvor lang tid tager flyveturen? Hvor lang tid tager flyveturen. Hvor lang tid tager flyveturen? Hvor lang tid tager flyveturen? Le manca fiducia. Hun mangler selvtillid. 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 Han er ikke til stede lige nu. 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 Er det risikabelt? Er det risikabelt? Er det risikabelt? Er det risikabelt? pronunci questa parola. Hvordan udtaler man det ord? Hvordan udtaler man det ord? Hvordan ud? udtaler man det ord? Hvordan udtaler man det ord? Stasera. I, aften. I aften. I aften. I aften. Mi piace passare il tempo con te. Jeg kan godt lide at være sammen med dig. Jeg kan godt lide at være sammen med dig. Jeg kan godt lide at være sammen med dig. Jeg kan godt lide at være sammen med dig.